Hej og hjertelig velkommen tilbage til Nordic Knitting Tales podcast. Vi er nået til episode 13, og hjertelig velkommen. Warm welcome back to Nordic Knitting Tales podcast. I'll continue in Danish and make English subtitles, but warm welcome to all of you. Ja, så er vi tilbage igen, eller jeg er tilbage igen. Jeg synes, januar har været lang og sej. Ja, jeg ved ikke. I år synes jeg, at den har været lidt mere streng end normalt. Og så kom februar og kulden, og det hvide, og nu er jeg jo glad for sne, så jeg synes jo, det var smukt. Og I har også set noget af det her på billederne før. I introen. Og siden sidst, så altså i julen der, da jeg havde strikket alt det der mønsterstrik, som jeg snakkede om sidste gang, så skulle jeg i gang med en vest. Og jeg endte med at gå i gang med at strikke den vest, der hedder Molsvesten, af en dansk strikkedesigner, som faktisk laver Færøl strik, og hun hedder Ruth Sørensen. Og jeg nåede cirka så langt. Og vi går lidt tættere på, så I kan se. Det er bare lidt dårligt lys til at kunne se det. Og altså, jeg elsker jo det der med at matche de der farver der, og jeg synes bare, det er mega fedt. Jeg har valgt for at skabe lidt mere sammenhæng i vesten, så laver det ikke så mange forskellige farver, som der egentlig er i opskriften. Men jeg er ligesom nået så langt, fordi så kom vi til januar, og i januar, der er der en del sådan nære, som veninder, som har fødselsdag, og så måtte jeg jo i gang med ting til dem. Og det første, jeg strikkede, det var, nu skal jeg lige tænke om, det var et par vanter, og dem får I lige lov til at se her. Og de vanter, de er jo givet væk, så det er derfor, jeg har taget en lille film, inden jeg pakkede dem pænt ind og gav dem væk. Og de er fra den første bog i den her serie, der hedder Knitted Kalevala, der hedder Jenna Kostet. Og de hedder, nu er det jo det med det finske, Solaulu Smittens. Ja, noget i den stil. Jeg er ikke god til finsk. Heldigvis så står den her bog på engelsk, men her kan I også se dem. Og jeg strikkede mine i Rauma Finul. Egentlig sådan meget alle de farver, som er på billedet her. Og det garn passer utroligt godt til den opskrift. Ja, let opskrifter at gå efter, og det eneste man lige skulle være påpasselig med, det er, at der er en del store spring i forhold til mønstertråden, så der skal man huske lige at få fanget de der lange garn
tråde bagpå. Og når jeg strikker, så strikker jeg cirka 4 masker, og så fanger jeg tråden. Det synes jeg bliver pænest. Men det var det første par vanter, der blev strikket og givet væk i gave. Så strikkede jeg et par sokker. Sokker. Og jeg strikkede dem jo i en helt anden mørk farvekombination. Også meget let at gå efter. Jeg strikkede en anden hæl på, fordi det er ligesom den hæl, der bare kører godt for mig. Men ellers så synes jeg virkelig, det er et smukt mønster. Og jeg strikkede faktisk også en hue med mønster, men den har jeg ikke lige fået taget nogle billeder af. Men igen fra samme bog. Og jeg strikkede i Hillesvågs sokkegarn. Og fjerde, som jeg har snakket om før i nogle andre udsendelser. Og jeg er bare så vild med det garn. Jeg synes, det er så lækkert. Ja, det var det. Og den tredje ting, jeg strikkede, var et par sokker af mit eget mønster. Og mønstret har faktisk ligget på Ravelry. Så lukkede jeg det ned, fordi jeg ikke lige tænkte, jeg skulle have en Ravelry. Men nu har jeg altså fået en konto igen på Ravelry, og nu må vi se, om mønstret bliver lagt ind der igen. I hvert fald så strikkede jeg det, og det ser sådan her ud. Nordisk Arv sokker, og jeg har strikket efterhånden ret mange i det mønster, og jeg stadigvæk synes jeg, det er et dejligt og pænt mønster. Jeg kan lige sætte et par billeder ind her af nogle andre farvekombinationer. Totråd gammel serie, som det hedder, som er et sokkegarn fra Rauma. Der er ikke tilsat nogen form for kunststof, altså polyester. Til gengæld er garnet tvundet noget hårdere, sådan så de holder noget bedre sokkerne. Ja, så det er jo nogle mega lækre sokker, fordi at dine fødder kan ånde, fordi det er 100% uld. Ja. Så det var det gik januar med, og ja, så nåede vi til februar, og i februar der så jeg et mønster, som jeg var nødt til at melde mig som teststrikker til. Hun hedder Elinor Mortensen, og hun er tysker,
Og jeg synes, I skal gå ind og tjekke hende ud. Hun er på Ravelry og på Instagram. Hun har virkelig lavet nogle smukke mønstertrøjer. Og det mønster, jeg er ved at teste for hende, er næsten færdig med. Det hedder Dragonfly sweater. Og, skal vi se. Om I kan se den. Så. Og jeg tænker, den kommer med i næste afsnit, hvor jeg også vil fortælle noget om, hvordan den er konstrueret og så videre. Den her, den har jeg strikket i Bio Shetland fra BC Garn, som jo er et godt certificeret garn, og det betyder, at man ligesom har kigget på alle instanser omkring det at producere garnet, og optimeret det på bedst mulig måde. Det er ret svært at få en godt certificering, så kan man regne med, at det er virkelig et godt garn. Og der havde jeg en masse rester liggende, altså jeg havde den brune der, og så havde jeg en masse rester liggende, og så bestemte jeg mig simpelthen for, at det her, det var en lille form for dogmestrik, altså fordi hvis jeg havde skulle gå ud og købe nogle farver, så havde jeg nok købt nogle andre farver. Men nu besluttede jeg mig for, Rikke, du har ligesom det her at gøre med, hvad kan resultatet af det blive? Og det bliver den her, som jeg næsten er færdig med. Og jeg glæder mig mega meget til at vise jer den sådan helt. Den sidder rigtig godt på. En virkelig fin pasform, hun har lavet. Ja. Yeah. Og det var den. Så må jeg heller lige sige, at den jeg har på, den er faktisk også strikket i Bio Shetland fra BC Garn. Det er en lidt ældre, og jeg strikkede den måske sidste år. Og jeg strikkede den som bedst. Det er den egentlig ikke. Det er en, der er tiltænkt med lange ærmer. Og det er lidt svært at se. Ja. Men Bio Shetland er sådan et, det vejer ingenting. Altså det er ligesom så let som en fjer, så lægger det her på. Og så er det bare utrolig fint til mønsterstrik. Og så findes det i så mange farver. Og den her, den er strikket, den er designet af den finske designer Sari Nordlund, og den hedder Pohjoja pullover, og ja, den kan I finde inde på hendes hjemmeside. Som altid, så skal jeg nok lægge alle de der oplysninger til jer efter videoen her, så I ikke går forgæves, hvis der er noget, som I tænker, det kunne jeg godt tænke mig. Ja, men I får lige lidt mere om den her næste gang. Ja. Så har jeg tilmeldt mig, eller så skal jeg teststrikke en sweater mere lige om lidt, når den her den er færdig. Og det er faktisk for hende her, Diana Kostet. Jeg viste bøgerne her sidste gang, 1'eren og 2'eren, i hendes lille serie her, udgivet på Lane Magazine. Og hun er i gang med en 3'er, og så søgte hun tester til en sweater. Og når man, jeg har før testet Diana Johanna, hun også en finsk designer, hun skulle lave bøger. Og når man tester til bøger, så er det sådan hemmeligt. Jeg må ikke vise mønstret, eller vise det, jeg kun sådan et lille brudstykke må man godt vise, men på ingen måde sweateren eller noget, før bogen er udgivet. Så det er jo betingelserne for det. Jeg glæder mig mega meget til at komme i gang. Jeg kan sige, at det er noget med fisk. Det må jeg godt sige.
Men jeg synes, det var mega spændende. Og ja, og jo også virkelig sjovt, at du vil være med til at skabe hjælp med at skabe de her fine bøger, som vi strikker kan få glæde af. For hvis ikke der var nogen, der gad at teststrikke for nogen, så fik vi jo ikke nogen flotte opskrifter. Og den har jeg besluttet for, hvad for noget garn den skal strikkes i. Og den skal strikkes i de her 2 lidt vilde farver. Ask uld fra Hillesvåg. Noget uldgarn. Jeg tror ikke, det bliver solgt i Danmark lige den her. Altså hos Nordisk Garn i Ry, de er jo forhandlere af Hillesvåg garner. Men jeg mener ikke, at de har ask. Jeg købte det sidste år på vinterferie, og nu bliver det så til en sweater med fisk. Og det glæder jeg mig til. Så det projekt ligger lige klar inden, fordi der er jo, når man teststrikker, så er der jo nogle deadlines, der skal følges. Og så det er jeg nødt til at gå i gang med. Mega spændende. Så hvornår Vesten her bliver færdig af Ruth Sørensen, Molsvesten her, det må vi jo lige se, ikke også? Men den bliver flot. Jeg glæder mig mega meget til også at kunne gå med den. Men prøv lige også til at kigge Ruth Sørensen ud. Hun har også sin egen hjemmeside, hvor hun sælger opskrifterne, og hun laver altså også nogle flotte mønstre. Ja. Nå, så var det jo sådan, nu skal jeg lige se. Ja. Så var det jo sådan, at sidste gang, der havde jeg en giveaway, og det var den her færøske strikkebog. Og vinderen er Maj-Britt Absalonsen. Så Maj-Britt, hvis du ser med her, så skriv til mig. Jeg har sendt en besked til dig. Om ikke nok du vil sende dine kontaktoplysninger, så jeg kan få lov til at sende den her bog til dig, og du kan få glæde af den. Og grunden til at du vinder den, jamen jeg kunne jo ikke stå for det der med at du selv er færing, og det gav bare meget mening med en færøsk strikkebog til en færing i Danmark. Jeg håber du får rigtig meget glæde af den. Det tror jeg du gør. Det er i hvert fald en rigtig fin bog. Yes. Og så skal jeg lige se, om jeg... Altså det er jo det der med, jeg skriver lige ned, så jeg husker at komme med de ting, jeg skal have med. Ja. Altså, I må meget gerne skrive, hvad I selv har gang i her. Sådan her, hvor det begynder at være lidt forårsfornemmelser i luften. Jeg synes altid, det er så hyggeligt at se og høre fra jer. Og tak for alle beskederne. Det betyder virkelig meget, og det gør jo også, at jeg har lyst til at blive ved med at sende til jer. Så bliv endelig ved med at skrive beskeder og skrive om, hvad der optager jer, og hvad I er i gang med håndarbejde. Det er jo skønt at mærke det her fællesskab, man har med alt det her håndværksmæssige. Jeg vil lige
introducere en bog mere, fordi jeg har fået lov til at låne den her af en veninde. Og den er jo virkelig skøn. En ny bog fra hende, der hedder Hanne Remmen, dansk designer. Og hun skriver om hønsestrik. Altså, skal jeg lige se om. Men altså, det her mønsterbibliotek, der er i den bog, det er altså helt vanvittigt. Der er så mange guidelines til at komme i gang med mønsterstrik, hop ud i det og prøv nogle forskellige mønstre af. Så det kan jeg kun sige, at jeg ønsker mig selv den her bog. Nu har jeg jo lige lånt den. Men virkelig spændende bog, og så fedt. Altså, jeg synes i hvert fald bare det med alle de her sjove mønstre, det er jo fedt. Altså, mega skønt. Og hvis I går ind på Hanne Remmens hjemmeside, så vil jeg også se, at hun lige har lanceret sådan et pandebånd til fordel for Grønland og Danmark, eller lige for at sige, altså hønsestrik var jo en form for et stille opgør, og det synes jeg bare er så fint, hun har lavet det her pandebånd, fordi det er jo fuldstændig i den ånd, et stille opgør, og så opskriften er lavet, så man selv kan vælge, hvad for nogle symboler man vil sætte på pandebåndet. Fuldstændig ligesom man tænkte med hønsestrik. Så det er helt sikkert også en bog, hvor jeg tænker, wow, det er godt gået. Ja. Hvis nu, at man synes det der med litteratur, som jeg jo også kommer ind på her, fordi at jeg tit kobler det med at strikke med lydbog i ørerne, og at det er noget af det, som virkelig giver mig en ro, og som jeg har nævnt så mange gange før i de her udsendelser, så er jeg sådan en, som virkelig har brug for meget ro til mit hoved, fordi at jeg har sådan en stresslidelse, og jeg er også sådan en, der sover middagssøvn hver dag, selvom at jeg nok ikke ligefrem har alderen til det, men det er nødvendigt for, at min hjerne den kan fungere sådan nogenlunde. Men tilbage til det der med de der bøger der. Hvis det nu ikke er noget, du interesserer dig for, det med bøger, så sluk nu. Fordi nu kommer der lige lidt om, hvad jeg har lyttet til, mens jeg har haft pindene i gang her på det sidste. Jeg opdagede, det var nok lige inden jul faktisk. Nej, det er jeg lidt i tvivl om. Nå, det er også lige meget. Jeg opdagede, at der var en islandsk forfatter, der hedder Auður Ava Ólafsdóttir, og hende opdagede jeg inde på E-reolen, som jeg har nævnt så mange gange før. E-reolen er jo bibliotekets lydbogs hjemmeside. Og så var det så heldigt, at hende Auður der, hun har faktisk en hel række bøger, lydbøger liggende derinde, og en af den første, jeg startede med at lytte til, var den, der hedder Eden, og det er en af hendes nyeste bøger. Og den handler om en kvinde, som har en svær periode i sit liv, og så
køber hun et lille sted uden for byen og begynder at dyrke træer. Og altså hele det der projekt med at dyrke træer i så vild, vilde vejrfænomener, som der er i Island, det i sig selv er jo et vildt projekt, men så igennem hendes, det at hun går derude og arbejder med hendes nye lille skovstykke, så får hun det bedre. Altså det, den greb mig virkelig. Altså jeg blev virkelig fanget af bogen og ikke mindst hendes måde at skrive på. Og den næste, den hedder Svaner bliver ikke skilt. Og så læste jeg den, der hedder Stiklingen. Så læste jeg den, der hedder Dyreliv. Men den, jeg vil lige fortælle jer om i dag, og de ligger alle sammen inde på e-reolen. Den hedder Ar, og den vandt Nordisk Råds litteraturpris i 2018. Og altså den er sådan på mange måder sådan tragikomisk, fordi den starter med, at hovedpersonen egentlig har tænkt sig at begå selvmord, og den måde det er skrevet på er bare sådan lidt komisk, og så er det som i alle hendes andre bøger, at på en eller anden måde mange gange så er det fordi så flytter man sig, måske rejser man ud i verden. Det sker her. Ham her, der virkelig har det skidt med sig selv, han køber en enkelt billet til langt ude, jeg kan ikke huske hvad det er for et land, det er jeg egentlig heller ikke sikker på at det bliver nævnt. Det er i hvert fald langt væk fra Island, og lige pludselig så bliver han han kommer ned til et land, der har været i krig og elendighed, og så bliver hans egne problemer jo sat i perspektiv, og lige pludselig så bliver der også brug for ham derude, fordi at hans hænder er godt skruet på, og han kan hjælpe med at renovere forskellige ting, sådan at tingene lige så stille bliver bygget op igen. Og så er det så fint beskrevet jo, fordi han selv kommer fra den her totale krisesituation, hvor han havde det så utroligt dårligt, og så bygger han hjælper han med at bygge ting op ude i verden, men han bygger også sig selv op. Så den er sådan meget symbolsk også, og jeg kan virkelig godt forstå, at den har vundet, eller den vandt Nordisk Råds litteraturpris. Ja, men hvis man er til sådan lidt mere filosofiske, tænksomme bøger, så er jeg uden tvivl, så vil det uden tvivl være rigtig godt at dykke ned i hende der Audur Ava Ólafsdóttir. Og jeg fandt også, nu kan jeg jo ikke huske hvor det var henne, men jeg fandt i hvert fald også et interview, der lå på nettet, hvis man søger på hendes navn, hvor hun også fortæller om den måde, hun skaber personerne på og bygger historierne op, og det var enormt interessant, synes jeg, at høre. Så hvis du har lyst til at dykke ned i hende, så er der i hvert fald masser af varme anbefalinger herfra. Så var det jo også sådan, at jeg ligesom så mange andre her i Danmark, og sikkert også andre steder i verden, fik influenza her i slutningen af januar, og hold da op, hvor var jeg syg. Altså, det er godt nok mange år siden, jeg har været så syg og haft så meget høj feber og alting. Og det synes jeg egentlig også var lidt svært at komme over, så jeg har sådan måttet tage tingene i et meget stille tempo. Så kommer jeg videre til den anden forfatter, nemlig som jeg, så da jeg lige så stille havde det bedre, begyndte at læse, fordi at jeg fik
den her bog i julegave. Og den hedder Vand til blomster, og er skrevet af den franske forfatter Valérie Perrin. Og jeg synes, hun skriver lidt ligesom Audur. Altså, det er ikke det samme, men det er, altså, det er også meget, hun er også utrolig god til at beskrive skæbner. Og på en eller anden måde, altså til forskel fra Audur, så, altså, der rammer virkelig mine tårekanaler, den her. Det der med, hvordan livet kan flaske sig virkelig sært indimellem, og have nogle sjove veje, nogle hårde veje og noget, ja. Men den er utrolig smukt skrevet, altså. Så den vil jeg også anbefale virkelig, hvis du er glad for sådan lidt mere eftertænksomme bøger. Hun bygger hendes historie meget op på, at der er flere historier, så du skal virkelig være vågen. Og jeg er sådan en, der godt indimellem lige sådan kan skimme nogle sider. Fordi, ja. Og så sagtens få noget ud af bogen alligevel. Det kan man altså ikke i hendes bog. Du er nødt til lige at få det hele med for at forstå handlingen. Så den er god, kan jeg bare sige. Der er bare det ved det, den ligger ikke inde, eller jo, den ligger inde på e-reolen, men altså nu har jeg måske sådan ventet på den i, jeg ved ikke, længe, og få lov til at låne lydbogen til den, og det har jeg ikke fået lov til endnu. Så jeg ved ikke rigtigt, hvad der lige foregår der. Så den må man altså finde et andet sted. Den ligger jo også på andre lydbogs-apps, hvis man har dem, og har brug for at have det i ørerne, når man strikker, eller laver noget andet. Gør rent, hvad ved jeg. Jeg synes, det er dejligt. Så den kan i hvert fald anbefales. Og så fordi, at jeg synes, at Valérie Perrin, tror jeg, man siger, skrev så godt, så prøvede jeg ligesom at søge på, hvad har hun ellers skrevet. Og hun har også skrevet en bog, der hedder Glemt på en søndag. Jamen, ja, hvad skal jeg sige? Den er lige så god som den anden. Utrolig fin og smuk beskrevet. Og igen det der med, at historierne lige så stille folder sig ud mellem hinanden, altså, og det springer hele tiden i nutid og datid, og så du bliver holdt i gang. Men igen det der med at utrolig dygtig til at beskrive skæbner. Ja, den er også bare fantastisk god. Den ligger heller ikke inde på e-reolen. Men igen, den ligger på andre lydbogs-apps, hvis det er. Og ellers så kan den lånes. Den her har jeg lånt på Vejle Bibliotek, så den kan lånes på bibliotekerne i Danmark. Det var det. Så er vi snart nået til vejs ende, men der er lige én ting mere, jeg vil sige. Og det er jo, at sidste gang, der viste jeg jer denne her. Som er skrevet af Siv Romsdal, som har samiske aner, og Siv skrev den her først, samisk strik, og så har hun lavet en efterfølger, og den her, den er på norsk, og jeg har simpelthen fået biblioteket til at bestille den hjem, fordi jeg synes jo, når de havde etteren godt nok på dansk, så var de også nødt til at have toeren, og den er ikke oversat til andre sprog endnu, men
hold da op, en fin bog. Altså, igen i de her samiske farver, meget stærke farver. Men der er altså nogle enormt fine mønstre her i. Den der synes jeg simpelthen er så fin. Og meget, meget smuk bog, og som I så også kan se, så er der også en masse historie omkring samerne. Og altså, og det synes jeg jo er så spændende, når man kobler de der to ting, og man får en masse historisk baggrund samtidig med, at du får en fantastisk flot strikkebog. Så den vil jeg også anbefale, og ellers så kan den i hvert fald lånes på biblioteket om ikke ret længe, når jeg afleverer den igen. Så kan I jo skrive jer op. Nu er det i hvert fald muligt at låne den på danske biblioteker. Jeps. Jeg tror ikke, jeg har andet for denne gang. Jeg vil ønske jer et godt forår lige om lidt. Så går vi ind i den første forårsmåned. Det glæder jeg mig til. Men det betyder jo ikke, at strikkeriet holder op. I hvert fald ikke her. Det er en fast del, så vi ses bare om forhåbentlig ikke så længe igen. Ha' det godt indtil da. Sørg for at måske lige skrive en lille besked, eller lige sige, det var godt, eller et eller andet, tryk like. Det betyder rigtig meget for mig. Så er der lidt flere, der ser det, jeg laver, når I gør det. Og så er det jo endnu sjovere at lave. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang, og pas godt på jer selv indtil da.